Jamen, tak for nu. Resultaterne af blodprøverne er klar, så lad os få svaret. Jeg skal mødes med overlæge Torben Lykke Sørensen på Sjællands Universitetshospital i Roskilde. Nu har vi jo fået svarene fra vores testpersoner. Ja. Kan du prøve at forklare lidt om, hvad de viser? Jamen altså det, de jo faktisk viser, det er, at ved at følge den diæt, som de skulle, altså omkring 300 gram kål og grøntsager, så har de jo faktisk kunne fordoble deres mængde af lutein i blodet bare på den her måned. Susannes indhold af lutein i blodet er gået fra at ligge i den lave ende af normalområdet til nu at ligge i den høje ende. Og Hussein har spist sig fra at være midt i normalområdet til over normal. 5 uger er ikke længe nok til, at vi her nu kan se konkrete forbedringer i Hussein og Susannes syn. Men vores forsøg viser, at det faktisk er muligt at booste mængden af lutein i vores blod alene via kosten.